Så gør det. Hej og velkommen til den her video. I dag så er vi kommet til at spille lidt flere runder, for vi har jo troet, vi har optaget. Ja, men så gjorde vi åbenbart ikke. Ja, det var det, de sagde. Lige om han har fødselsdag i dag. Og jeg må hjertens gerne være sød og skrive ned i kommentaren til lykke til fødselsdagen lige om. Og I må også, vi skal have 50 abonnenter, så får I en livestream. Ja, for mig og Felix. Og så tror jeg, det bliver en duo, vi spiller der. Ikke også? Ja, eller en trio. Ja, det kan være, vi får en af vores venner med. Men det gider vi ikke. Nej. Det gider vi faktisk ikke. Der var en flue på bordet. Det er derfor, jeg var lige ved at slå den, men heldigvis gjorde jeg ikke. Ellers ville det have larmet alt meget for jer. Og så, det er grund af, vores vindue er åbent. Det er hans hjem, det er ikke mit. Må jeg sige, hvor du bor? Nej. Nå. Nej. Ja. Hvis jeg måtte sige, hvor han bor, så havde jeg sagt det, men det må jeg ikke. Hallo, hvad tænkte du? De skal ikke gå hjem til mig, mand. Han bor i have. Ja. Han bor i have. Han går på haveskole. Det er løgn. Er det ikke løgn, Jim? Nej. Hvilken skole går du på? Asmus måske? Jeg går måske på have. Lad mig komme ind til ham. Hvorfor skulle du? Fordi jeg vil. Han er healet. Ja, jeg vinder selvom jeg... Ja. Han er healet. Vi kommer ikke til at stoppe videoen. Vi laver en til. Fordi... Ja, men glemmer ham 12 kommer sammen. Så slutter videoen. Nej, så lever vi bare, og så tænker vi spiller i det... en duo. Ja, en duo. Nej, eller 2 igen. Ja. Og jeg tænker, vi skal spille en duo næste video eller sådan noget. Bagefter den her video, så når vi uploader en ny en med duo, hop ind og se så den. kan I hoppe ind og se den, når den er røget ud. Nej. Vi går i team rød. Ja. Ny loot, den her. Nej. Nå, den er vi gode med. Ja, det er den, der vi vandt med. Så kan vi tage lige det, vi har lyst til. Hvis vi laver en livestream, så kan vi spille måske 2v2, så ja, alt muligt. Ja, jeg behøver ikke mere loot end det, jeg har. Jeg er klar nu. Jeg er nærmest det samme. Ja, jeg har. Nej, det er ikke det jeg har præcis det samme. Skal jeg lige? Nej, lige meget. Lige meget. Ja. Er vi klar til at se mig eller lige om tæt mere? Den dårlige mand, som vi kender. Jeg tager hans wall. Hjemme. Jeg lå. Jeg dør. Hvor har du ramt ham? Ja. Hvorfor har du det? Fordi jeg ikke kunne. Hvorfor? Hvorfor? Ja, vi har tabt den her kamp. Hvorfor? Altså. Jeg vender bare lidt irriteret på, når jeg ikke fik ramt ham. Jamen hvorfor? Jeg var lidt irriteret. Jeg er altid hjem. Jeg er aldrig irriteret. Og i dag har jeg også fået nyt tastatur, så hvis jeg ikke er særlig varm, så er det derfor. Og på grund af, at jeg ikke er varm, det er på grund af, at jeg låner hans. Ja. Og vi har LAN-dag i dag. Det er nok sikkert noget med LAN. Nej, det er, hvor man gamer hele dagen. Og jeg skal måske være til klokken 7, 6 eller 5. Ja, jeg skal 6-5 stykker. Nej, jeg håber det er 7. Ja, det håber jeg også. Så kan det være helt lang tid. Han er på der. Hvad? Crack. Død. Nej, crack. Han er crack. Yes, okay. Nej. Boom! Det er den high five for lidt høj. Det skulle se ham tidligere. Hjælp mig. Hjælp bare på vej. High five for you. Hjælp du spæk. Skal han være så næstvis? Crack. Hallo. Piger og drenge kan komme bare lige efter mig. Lige pludselig. Da jeg var i gang med en god, så spammede han mig lige med det samme. Og på grund af, at jeg ikke kan bygge, jeg er nybegynder på mus og keyboard, som der også bliver kaldt tastatur og mus. På dansk, ja. Ja, på engelsk er det. Ja, help me. På engelsk er det mouse and keyboard. Hvis noget i englænder, som der prøver at lære dansk. Lad være med at lære dansk. Bare lad være med at lære dansk, det er svært. Hvis I englænder, så lad være med at lære dansk. Og danskere, bare lære spansk. Hola. Hola, amigos. Uno, dos, tres.
Yes, det er Uno, bra! dos, tres. Woo! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det er 1, 2, 3. På svensk. Nej, på spansk. Det er på spansk. You win! Yeah! We're winning! Danske sange, det var pattebørn. Engelske og amerikanske sange, det er sejt. Ligesom XXX, det er den bedste sang. Prøv at høre en Chili og Casey, som der hedder 555. Den sang er mega god. Og lige så ved det. På buttens... Crack. No. Oh, fuck. I got my chicken. Mamma mia, mamma mia. I got my chicken wings. Jeg er død. Hjælp mig. Hjælp mig. Jeg er en lille stakkels mand. Som var mega nu. Sig stille. Hvad laver? Det er nu. Ja. Altså, piger og drenge, jeg laver den mindste mand i hele verden. Jeg er 1 centimeter. Nej, det er faktisk løgn. Jeg er højere. Jeg er rigtig liv. Faktisk ikke så tæt på, at du ikke engang er. Sig stille. Jeg laver en. Siger du stille? Bare lige så ved det, hvis vi ikke er varme, så er det fordi det her, det sker. Ja, det fejler mig, det er fint. Skal du godt tage mig ind i din hule? Nej. Hej. Ja, hej. Vi ved lige om. Hej. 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 Nej. Hvorfor har du ikke ramt ham for noget? Ja. Jo, du kan altid ramme nogen for noget. Altså, det er lige før, vi skal spille duo. Her er det mig. Nu ser jeg på ham ikke nu. Altså, er du noob? Nej, det er jeg faktisk ikke. Hvorfor rammer du mig så? Hvis vi dør nu, så er det fordi, han er en nybegynder. Det er spansk. Det er spansk, er rigtigt. Ja, men vi har bare lært dansk. Det er bare lidt Ja, svært. det er spansk også. I got my chicken. Ja, det er spansk også. Og hvis I gerne vil lære spansk, så skriv det ned i kommentaren. Ja, vi skal nok lære det på et eller andet tidspunkt. Men det, hvis vi ikke svarer på jeres kommentarer, så er det på grund af, at vi har travlt. Og Han er så low, kom. Og på grund af... Og på grund af, hvis vi ikke er sammen, fordi mig og Felix, vi svarer altid tingene sammen, fordi vi har lavet videoen sammen. Så bliver jeg nødt til at ringe til Liam og svare først. Ja, vi skal i Ellers hvert skal fald vi have en aftale. Ja. Så hvis det er i weekenden eller noget. Ja, jeg tænker... Og Liam er blevet 9 år i dag! Ja. Jeg blev født i 2014, han blev født i 2013. Nej, 15. Og 15. Gammel du. Liam er 10 år. Liam er ældre. Han er så low. Han er 112 white. Okay? Kom nu, hvis du er klar, mor. Hvis du er klar. Ja, Liam er vanvittig. Nej, vi er tabt. Ja, vi ses.